vi er på vej. Vi er på vej til Haskede Kristoffer. Ja, vi er på vej til Haskede Kristoffer. Kom nu, Fjord. Åh, hvor er det godt. Du skal da holde på det rette. Wow! Okay, du kører fedt. Ja? Hvem er det? Det er os. Er det jer? Åbn døren. Hvad så? En brev. En brev, der lykkede op. Det er Anders. Nej, du skår. Er det? Ja. Det er Selina. Hvad laver han godt her? Ja, ikke noget. Hvad laver han? Må jeg komme igen? Hey, ain't that the guy from the Notebook? Hvad så? Skorpen. Skorpen hvad? Ja, skorpen hvad? Okay. You know, all the kissing in the rain. Yeah. Dude, that's the guy from the Batman movie. Yeah, that's Bane. You know, this city is yours. Do as you please. You know, your punishment must be more severe. Yep. You wanna watch Batman? It's cool. Yes. So what is this movie about? Supermodels? Make sure you clean up. Dark, but have no fear.